Det er her i Messecenter Herning, at DR Sporten i denne weekend har samlet alle de største danske idrætsstjerner, som tilsammen i 2011 har leveret ikke færre end 110 EM- og VM-medaljer. Den næste times tid, ja, der kigger vi naturligvis tilbage på nogle af de allerstørste præstationer, og du kan møde nogle af dem, som fremover kan kalde sig enten verdens- eller europamester. Med andre ord, velkommen til Sportsrevyen 2011. Vi danskere står nærmest i kø for at få lov til at svømme 3,8 km, cykle 180 af slagsen, og så slutte det hele af med en maraton. Triathlon er ikke længere kun for de få. Tag for eksempel en tur til Amager Strandpark. Her står de nærmest i kø, iført badehætter. Danskerne står i kø for at blive ægte jernmænd. Triathlon er blevet populært som aldrig før, og den ultimative test er Ironman-distancen. Copenhagen Challenge har for alvor fået Danmark på verdenskortet inden for triathlonsporten. Og det har været en ægte folkefest de to gange København har lagt gader til den legendariske distance. 3,8 km svømning, 180 km cykling og 42 km løb. Mens mange sportsgrene kæmper for at holde fast i medlemmerne, så melder Dansk Triathlon Forbund om en medlemstilgang på 70% alene inden for de seneste år. Og de fleste triklubber har efter den massive interesse været nødt til at lukke for medlemstilgangen. Bredden har taget trisporten til sig, og på eliteplan er Danmark stadig stærkt repræsenteret. Rasmus Henning har i mange år tilhørt verdenseliten. Først på den olympiske distance, og de seneste år på Ironman-distancen. Men på kvindesiden er Danmark nu også blandt de absolut stærkeste nationer. Ved EM på langdistance blev det således både til dansk guld og sølv. Camilla Pedersen blev europamester i sit første forsøg på den lange distance. Så kan jeg byde velkommen til dig, Camilla Pedersen, europamester i triathlon på langdistance tilbage i august måned. Allerførst, vi hører i indslaget her, at triathlon nærmest er blevet en folkesport. Hvad er det, der gør den her idrætsgren så populær? Jeg tror, at det er meget den der udfordring med, at man skal hele tiden finde nogle ting, hvor man kan udfordre sig selv. Og nu har alle folk næsten prøvet at løbe maraton efterhånden. Så nu synes jeg, at nu skal man finde noget nyt ekstremt at give sig ud af. Og så er det ligesom faldet over triathlon, fordi det er en rigtig lang distance, i stedet når man snakker Ironman-distancen, hvor man er ude over de 12, 13, 14, 15 timer for de fleste i hvert fald. Man skulle synes, det var for de seje. Men hvad kræver det egentlig at dyrke triathlon, hvor man jo både skal løbe, og man skal svømme, og man skal cykle? Det kommer selvfølgelig an på, hvilket niveau man vælger at skal dyrke det på. Er det som motionist, amatør, så kan alle stort set være med. Det kræver selvfølgelig, at man lægger noget træning i det og indstiller sig på, at det er ikke kun hårdt fysisk, men det er også rigtig hårdt mentalt. Men vælger man at køre det på et lidt højere niveau, som jeg selv, så kræver det altså rigtig meget arbejde, fordi du har tre discipliner, du skal mestre. Det hjælper ikke, at du er dårlig til at svømme, fordi så når du aldrig til tops. Så man har altså tre discipliner, som du skal mestre til UG for at kunne blande sig. Som skal fungere. Nu har vi som sagt hørt, at det vælter ind med nye medlemmer. Hvordan kom du egentlig selv i kontakt med sport? Jamen det var egentlig lidt sjovt. Jeg havde sådan lidt gået og tænkt på, nu havde jeg været ude for konkurrenceidræt i næsten 10 år, og jeg tænkte, det kunne være sjovt at prøve et eller andet igen. Og så som alle andre, så blev jeg også bittet der med, at det kunne være sjovt at lave en Ironman, altså bare for sjov. Og så havde jeg gået lidt snakket lidt om det, og så en dag så blev jeg ringet op af Rasmus Henning, og først så troede jeg egentlig bare, at det var en eller anden sælger eller et eller andet. Fordi, men så da han begyndte at snakke om triathlon, så kunne jeg lige så godt se sammenhængen, at triathlon og Rasmus Henning, så kunne det jo kun være en person. Og han spurgte så, at han havde hørt, at jeg var gammel svømmer, og jeg godt kunne finde ud af at løbe lidt, og køre en masse spinning i noget fitnesscenter. Og spurgte, om jeg ikke havde lyst til at deltage på sådan en træningssamling, han skulle have for sådan et ungdomslandshold. Og sagde, at det kunne være meget sjovt at prøve, så hvorfor ikke? Selvom jeg ikke havde svømmet i 8 år næsten. Og så deltog jeg i den her træningssamling, og på baggrund af det, så blev jeg så udtaget til et ungdomslandshold, selvom jeg faktisk var for gammel. Så det var sådan lidt min
indgangsvinkel uden at have kørt en triathlon, så startede jeg på det triathlon. Og pludselig var du europamester. Og pludselig var jeg europamester. OL i London, det er jo kun på den såkaldt korte distance, som er en tredjedel af Ironman. Ja. Hvad drømmer du om i forhold til OL i London? Jamen, det kunne da være rigtig, rigtig fedt at komme med til OL. Det er jo højdepunktet inden for alle sportsgrene. Det er det ultimative, det er det højeste, man kan nå. Så desværre har jeg lidt en... Har jeg lidt en bagdel i, at jeg startede så sent med triathlon. Kørte min første internationale stævne næsten et år efter kvalifikationsperioden var startet. Så jeg er egentlig lidt bagud. Men jeg klør stadig på og samler de point, jeg kan nå, og så må vi se, hvad det kan blive til. Vi krydser i hvert fald fingre for dig. Held og lykke med forsøget. Tak for det.